Der er rigtig mange, der snakker om, at det der med at tage teoriundervisning, at det er enormt kedeligt, og det er bare sådan nogle ting, der skal overstås en gang om ugen, og så får man kørekort, og så er det det. Jeg var rigtig nervøs de første par gange, jeg skulle ud og køre. Det gik meget hurtigt over, fordi at man føler sig bare tryg, når man er ude og køre med Palle. Der har han altså bare fuldstændig styr på det. Det er mega fedt at tage kørekort og teori hos Palle P, fordi det var cool at komme til hans teoritimer. Man er underholdt, og på den måde er man fokuseret på hans undervisning, og man tager det ind, og man husker det. Alle ved præcis, hvornår man er klar, og derfor er det nok også grunden til, at der er så mange, der består første gang. Det var bare en rigtig god oplevelse at tage kørekort hos Palle.